Velkommen til Byg og Spis 3, 2, 1. Kom frem. Hva, hvad er det, min? Det er simpelthen cola blandet med mælk. Så er der også pomfrit Nej, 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 nej. Det, det ligner jo, det ligner for gammel kakaomælk, det du har i hånden der. Åh, oh, wow, det lugter. <laughs> drik, drik. <laughs> kom så, Mikkel. Åh, oh, nej. Uh, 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 nej. Okay, wow, det er ulækkert, det der. Der var klumper i, min. Hvis I giver den her video 1000 likes, så bygger jeg en lort til Mikkel i næste video.